Jeg kan helt sikkert anbefale armwrestling til andre. Jeg har gået til armwrestling i 3,5 år. Når der er turneringer og sådan noget, man skal op på en scene, så videre. Det var noget, jeg ikke var så god til før, og nu bliver det bedre og bedre, jo mere vant til man bliver dystre og så videre. Så det, du kan forvente, når du kommer herned som ny hernede i klubben, det er, at du bliver modtaget af en af dem, der står bag ved mig, måske mig, og så vil vi tage varmt imod dig, hvor vi ligesom kører dig lidt igennem. Hvad er det, vi laver hernede? Jeg vil godt kunne anbefale armwrestling til andre, især hvis man godt kan lide styrkesport, hvor man nødvendigvis ikke er den bedste, men har rigtig meget, man kan lære. Fordi det kan godt være, at man ikke er den stærkeste, men man kan stadigvæk godt være rigtig god til armwrestling. Jeg har gået til armwrestling i 2 år. Jeg er med til mange sociale arrangementer, hvor vi er ude og lægger arm og ude til nogle konkurrencer og ude ved andre klubber. Hvis du er i tvivl om, hvor vi er beligget, eller hvornår vi træner, så kan du finde det lige her på vores hjemmeside, eller under vores kontaktinformationer. Og ellers er du altid velkommen til at skrive os en besked ind på vores kontaktformular, Facebook eller Instagram, så skal vi nok vende tilbage til dig hurtigst muligt.